mit navn er Sara, og jeg kommer til at være en af jeres guider her. I dag vil jeg gerne have, at I kan møde mine kollegaer. Mit navn er Frida. Mit navn er Kajsa. Jeg hedder Morten. Mit navn er Lukas. Jeg hedder Jakob. Jeg hedder Mads. Og jeg hedder Emma. Vi